så går der cirka 20 sekunder, så står der 20 børn og kigger på dig. Der sker det, at NATO spørger, om vi kan stille nogle folk til noget psyops. Journalist eller en fotograf eller noget, der ligner, som kan indgå i et team dernede i Kabul. Og det fandt vi så ud af, at det kunne vi faktisk godt, hvis vi delte den lidt op. Og jeg tog så afsted i 6 uger. At da jeg kommer ned, der har de primært brug for en mand, der kan holde kamera i hånden og levere en historie, som skal rejse rundt i hele Afghanistan faktisk, og lave historier fra de der PRT-teams, de små teams, som var flyttet rundt ude i Afghanistan på det tidspunkt. Og det gjorde, at det tog en måned, så vi var afsted, jeg og en dansk stillbilledfotograf, afsted. Jeg ved ikke, hvor mange gange til de mærkværdigste steder i Afghanistan faktisk. Jeg havde jo den store fordel, at jeg som med det udseende, jeg har, og jeg gjorde det med fuldt overlæg. Jeg lå faktisk med skæg vokse al den tid, jeg var der. Mit skæg og mit hår. Og det giver credit i Afghanistan i høj grad at være langskægget, fordi at for det første kan man holde ungerne bare en lille smule på afstand, fordi selvom du kører ud i bjergene langt væk og stiller dig op med et kamera og tror ikke, der er nogen, så går der cirka 20 sekunder, så står der 20 børn og kigger på dig, og du kan lave de vildeste billeder af de her børn, og hvor fanden kom de fra? Og du kan komme til at kommunikere med mændene, tegnsprog eller hvad de nu kan. Nogle af dem kan faktisk en lille bitte smule sprog, men meget, meget lidt. Så ja, jeg var i stand til at kommunikere med lokalbefolkningen. Netop fordi vi var et sted, som vi var, så var der flere steder, hvor vi var i stand til at kommunikere med kvinderne også. Selvom jeg var mand. Nu havde jeg jo den kvindelige fotograf med også. Det var, når det blev sådan meget helligt-agtigt, så var det hende, der kunne gå med ud bagved. Det, jeg så gennem mit kamera og med mine øjne, var et fremskridt, som jeg troede på det tidspunkt. Det må jeg ærlig indrømme. Jeg synes, der var mange fede ting i gang derude, som jeg jo i dag tror er gået til på en eller anden led, og virkeligheden har gjort, at det er blevet noget helt andet.